个真的我都看。Ja, bare kom. Hold du arbejde med på gassen herovre? Mhm. Jeg tænker, at den højder min fædre ned bag, så skal jeg give det. Så må jeg godt lige kigge fra mig. Den bare været hurtigt til at slippe igen. Åh, der er en major branch med oppe ved mit venstre bagdæk. Ja, og det er lidt at komme med op. Ja. Det er så fint, men vælger. Så klappen. Ja. Der er power i stedet. Ja. Ja, og det er helt lige trunget rundt. Thanks, Bubba.